Okay, variabel forrentet realkreditlån. Her er et emne, der nok kommer en del flere forskellige videoer omkring, fordi når man snakker variabel forrentet realkreditlån, så er der ret mange forskellige typer, der fungerer på ret forskellige måder. Så jeg vil prøve at gøre mit bedste for at holde de her videoer korte og konkrete, men det kan være lidt svært nogle gange, så nu bær over med mig. Hvis der kommer nogle spørgsmål, endelig skriv, så skal jeg prøve at uddybe det så godt som muligt. Men overordnet i den her video, så vil jeg prøve at forklare lidt om, hvad et variabelt forrentet lån generelt er, og hvad der kan være fordele og ulemper. Fordele og ulemper kommer vi ind på i lidt forskellige videoer, så her kommer nogle enkelte eksempler. I modsætning til et fast forrentet realkreditlån, hvor du ved, hvad du skal betale hele vejen igennem lånets løbetid, så vil det være sådan med et variabelt forrentet lån, at ydelsen selvfølgelig kun er kendt af en vis del af tiden, fordi den er variabel, så den vil ændre sig. Og det er der, hvor der kan komme lidt forskellige lånetyper. Det er forskelligt, hvornår den vil ændre sig, og hvordan den ændrer sig. Men som sagt, der er selvfølgelig fordele, men der vil også være nogle ulemper. Fordelen ved at have et fast forrentet lån, det er, at du har en stor sikkerhed i din økonomi. Du ved, hvad du skal betale hele vejen igennem lånets løbetid. Fordelen ved et variabelt forrentet lån, det er generelt, at lånet er billigere. Det skal det gerne være igennem på det tidspunkt, hvor du optager lånet. Så skal det gerne være billigere end et fast forrentet lån. Ulempen er så også her. Jamen, kommer der udsving, som der gerne vil igennem tiden, og vi egentlig har set nogle år tilbage, jamen, så kan det også hurtigt blive et noget dyrere lån. Det skal din økonomi kunne bære, og det skal du også kunne være opmærksom på, når du optager lånet. Jamen, så laver banken gerne det, der hedder nogle rentestresstester, for at se på, jamen, hvordan vil økonomien se ud, hvis renten stiger et vis antal procent. Her kan det komme en af de ulemper, som der ikke så tit bliver tænkt over eller talt om generelt, når man snakker variabelt forrentet lån. Fordi det kan være vigtigt at tænke på, når du tager et billigere lån, så er der to ting, der gerne følger hinanden. Renten og boligpriserne. Det er ikke sådan, at de sammenligner hinanden en til en, men de følger hinanden. Så du risikerer ved at tage et variabelt forrentet lån, at hvis renterne begynder at stige, og det bliver dyrere at låne penge, så vil scenariet gerne være, at når det er sværere at låne penge, eller dyrere at låne penge, og man kan låne mindre, så falder boligpriserne. Og falder boligpriserne, så kan du godt stå med lidt træls gæld. Nu skal jeg prøve at komme med et eksempel. Hvis vi prøver at tage udgangspunkt i et eksempel her, hvor boligprisen er 2 millioner, dit lån, det fylder de 80%, som et realkreditlån maks må, det er de 1.600.000. Hvis nu renterne lige pludselig steg helt vildt, som det godt kan, og vi egentlig så for nogle år tilbage, at det gik rigtig, rigtig stærkt. Man kan så snakke om, at det gik så stærkt, at boligprisen havde lidt svært ved at følge med i at stige, men det skete. Så kan vi prøve at se et eksempel her. Gik det hen og blev det, at renterne steg, boligpriserne faldt. Din bolig, den er lige pludselig gået fra 2 millioner til 1.850.000. Du har stadig den samme gæld, den bevæger sig jo ikke i eksemplet her. Så vil du lige pludselig stå med en belåningsgrad på 86,5%. Det vil sige væsentligt højere, end hvad det er tilladt, når du skal optage et realkreditlån. Der skal ingenting ved at have det. Hvis du ikke ændrer på noget som helst, så er det bare, hvad det er. Men hvis nu du på et tidspunkt ønsker at lave dit lån om, fordi nu er du bange for, at renterne bliver ved med at stige, nu vil du gerne over i fastrente, så sidder du i en situation, hvor du er nødt til at optage et nyt lån, fastrentelån, hvor gælden er mindre, og den gæld, du ikke kan tage fra det gamle realkreditlån og i det nye, er du nødt til at tilføje et boliglån. Andet alternativ er, jamen hvis nu du ønsker at sælge din bolig, så står du lige pludselig ikke med det provenu, du havde forventet. Så der er nogle risici, og nu sidder jeg bare og pinpointer, hvad der kan være risici. Det er jo ikke sikkert, at det er noget, der har en stor udfordring lige præcis for dig, men det er noget, man skal være opmærksom på, synes jeg. Modsætning er, hvis nu man havde et fast forrentet lån, jamen, så har jeg før lavet en video, hvor man snakker om opkonvertering, altså man gik fra en lav rente til en højere rente. Se den video, så kan man se, hvad forskellen er, fordi der vil du egentlig kunne indfri det her lån, hvis det var fast rente, til en lavere pris, end hvad restgælden står på. Det er en anden video. Se den, så vi får mere forklaring omkring det punkt. Men i sig selv, hvis vi skal forholde fokus på et variabelt forrentet lån, så handler det om, at renten den kan ændre sig. Og jeg vil lave nogle flere videoer, hvor vi snakker om, hvilke typer der er, men i princippet den korte forklaring er, når vi skal snakke variabelt forrentet lån, så er det blot, at renten kan ændre sig. Der er en del risici, der er selvfølgelig også nogle fordele, og her et af eksemplerne. Men kort og godt, variabelt forrentet lån vil fungere med en variabel rente gennem lånets løbetid.